Det ældgamle kulturfolk kineserne har i over 1000 år kendt kunsten at lave porcelæn. Men hvordan de bare så alvor en gåde, som europæerne gennem lange tider forgæves søgte at løse. Først kort efter 1700 lykkedes det at fremstille det ægte, virkelig hårde porcelæn i Europa. I løbet af de næste 50 år optog adskillige fabrikker produktion. Men hver af fabrikkerne bevarede fremstillingsmetoden som en dyb hemmelighed, der selvfølgelig blot skærpede lysten til at få den røbet. I Danmark blev den første porcelænsfabrik oprettet 1775. Så stor begejstring vakte de første porcelænsting, at fabrikken i 1779 blev overtaget af kronen, med selve enkedronning Juliane Maria som protektor. Det mest berømte arbejde fra denne tid er Flora Dernikas stemme, som det tog 12 år at fremstille. Det var tænkt som en gave til kejserinde Katarina den anden af Rusland. En stor del af de 2.500 stykker, det bestod af, findes nu på Rosenborg. Flora Dernikastallet fremstilles den dag i dag. Men hvad er nu egentlig porcelæn, og hvordan fremstilles det? Porcelæn er en lervare, fremstillet af den rene hvide ler og kaolin. Tilsat kvas og feldspat, der knuses. Stofferne blandes i et bestemt forhold, så males de til slam under tilsætning af vand. Og i filterpressen presses det meste af vandet ud. Råmassen laves i 2-6 måneder for at blive mere smidig. Så æltes den for at drive luftblære ud og gøre den ensartet. Formningen kan ske på 3 måder. Der er den ældste og 1000 gamle metode drejning. Ved drejning af f.eks. en kop danner en form yderfladen, mens en såkaldt skabelon danner indersiden. Dette er ikke en slags fine lagkager, men støbte hanke, der festes til kappen med tynd porcelænsmasse. Nu hænger den fast. Og så tallerkener laves over en form. Her er skabelonen en slags kniv, uendelig fint indstillet, hvis profil former tallerkens bagside. En anden fremstillingsmetode, der bruges til tekniske genstande, er presning. Her er råmassen et grønagtigt pulver. Den tredje metode, der er almindeligst til uregelmæssige genstande, er støbning. Gipsformen absuger vand, og ved der dannes en skal, eller såkaldt skær. Jo længere den flydende masse bliver i formen, jo tykkere bliver skærpet. Ved fremstilling af kunstgenstande er processen lang og indviklet. Det kan være nødvendigt at støbe en figur i op til et halvt hundrede små dele, og formen til blot en enkelt af disse dele kan være et helt puslespil. Så skal alle delene samles. Det går ikke slet så hurtigt som her. De allerfineste detaljer modelleres i hånden af porcelænsmasse tilsat lidt gummi. Det er denne dames speciale, og der er ikke mange, der kan gøre hende kunsten efter. Efter tørringen brændes genstandene første gang ved 900 graders varme, for at gøre det mere modstandsdygtige til dekorering. De er dog endnu yderst skrøbelige. Der benyttes to former for dekorering, underglasur og overglasur. Underglasurdekoreringen foretages allerede nu, før genstanden er glaseret og brændt sidste gang. Denne form for dekorering, med en bestemt blå farve, har været benyttet fra porcelænsfabrikationens første tid i Danmark. Nu som da males hvert enkelt stykke i hånden. Genstandene dyppes nu i en glasur, der først ved at brændes bliver klar som glas, så dekoreringen kan ses igennem den. Og nu følger den endelige brænding, den allermest spændende del af processen, for ilden er lunefuld, og endnu i vore dage kan en brand slå fejl, trods alle moderne tekniske hjælpemidler. Genstandene anbringes i kapsler af ildfast ler, for at støtte dem og skærme dem mod aske. Her er vi inde i selve ovnen, hvor brændingen skal foregå i de følgende 48 timer, når ovnen er muret til. En enkelt brand medgår mellem 15 og 20 tons kul. For at kontrollere temperaturen, er der mellem kapslerne anbragt små kegler af porcelænsmasse, der smelter efterhånden som varmegraden stiger. Når den kegle, der angiver 1450 graders varme, smelter, er brændingen færdig. En anden ovntype er tunnelovnen. Den benyttes navnlig til brænding af fajance. Et anlæg som dette producerer 15.000 stykker fajance i døgnet.
Efter afsværling åbnes ovnen, og genstandene tages ud af kapslerne. Man ser, hvor genstandene er svundet ind under brændingen. En del genstande males efter brændingen oven på glasuren. Farverne brændes så til sidst fast i en tredje brænding ved 900 graders varme. Det porcelæn, vi fremstiller, står teknisk set på højde med det fineste, der fremstilles i verden, både med hensyn til styrke og holdbarhed. Men det er dog først og fremmest ved sin fornemme kunstneriske standard, at det er blevet kendt kloden over, til det nu efterlignes overalt, end også i Kina og Japan, kunstens hjemlande. Vores fabrikker fremstiller de mest forskelligartede genstande, fra bitte små til figurer i kæmpe format. Den danske porcelænsindustri er den dag i dag så ung og frisk og rig, som da den skabtes for mere end halvandet hundrede år siden.